Du ligner sådan en edderkop eller sådan noget. God dag og velkommen til dagens episode af Mads og Monopolet. I dag Kender du typen? God dag og velkommen til dagens afsnit af Kender du typen? Selvfølgelig. Vi befinder os på en græsplæne, grøn, sjovt nok, og bag ved mig så har vi Kommunekontoret. der har vi kommunekontoret. Der skal vi så ikke lige ind, men så har vi har øst og vest og op og ned. Gummiged. Nå, men lad os komme videre. Jeg kan se ude i det fjerne, at de to livsstilseksperter er på vej. Tidligere ekskærester faktisk også i øvrigt. Eller de er stadig mine venner, men ja, jeg smutter hen til dem. Hej. Mads Steffensen. Mads Steffensen. Det ved vi sgu da godt, mand. Ja, nå, velkommen til. Mads, jeg ved med din bærtehud. Jeg er jo skaldet. Nej. Nej, det er du jo ikke, Mads. Men godt I kom. Tak, vi har også fået penge fra det. Ja, okay, ja. Følg med mig. Ja, så er vi ankommet. Det tog noget tid. Ja, nu har vi jo kraftedeme brugt hele dagen på det her. Men se, hvor vi kom til. Ja, altså, skal vi hoppe indenfor en gang? Skal vi starte med dig, frøken? Fuck det, mand. Jeg skal få overstået. Godt. Sådan skal det være. Så kom vi ind i tørvejr. Dejligt varmt. Ja, det kan man. Det er måske lidt for varmt. Ja, du kan bare tage noget tøj af, hvis det er det. Nej, det er fint. Det er fint. Ja, det kan du bare. Nej, det er okay. Det er okay. Jo, det kan du bare gøre. Nej, det er del af stilen. Jeg kan ikke tage noget af det af. Nej, godt. Meget hyggeligt bryggers, imødekommende, spændende, meget specielle, eksotiske ting, vi har inde i lokalet, må man sige. Han har en lampe. Den lampe er... Ja, okay. Ja, for det første, altså, den oplyser jo stort set hele lokalet. Han må næsten være oplyst. Der var også trommer og alt muligt Ja, gamle... men lampen, det siger det hele. Ja, det siger... Okay. Du kan bare sætte dig her. Nej, jeg tror bare, jeg sætter mig herovre. Ja, du kan bare sætte dig her. Nej, jeg tror bare, det er okay. Jeg synes, det fungerer meget godt, hvis du sidder ved siden af mig. Det virker alligevel, hvad skal man sige, isoleret på en eller anden måde. Ja. Eller man kunne, hvis man nu skreg hernede, så var der nok ingen, der kunne høre en. Mads. Det må være net lidt som Bob Dylan og poeten og rockmartyren. Men det er jo... Er det Bob Dylan, der bor her? Det er en lærer fra Odense Katedralskole, så meget kan jeg sige. Så Bob Dylan. Ja, godt. Hvis vi hopper videre en gang, så har han også et meget spændende skab, som står her. Så lad os prøve at hoppe indenfor her. Lad os hoppe ind i skabet. Det er højt til loftet der. Ja, det må man sige. Og noget af et farvevalg. Ja. Hvad siger det om hovedpersonen? Jeg tror, hovedpersonen er meget jaloux type. En jaloux type. Jeg tror, han er meget jaloux. Ja. Ud fra farvevalget, eller hvordan? Ja, guld, det er jaloux. Ja, okay. Ja. En jaloux lærer.
På Odense Cat Press Prøv at høre, jeg ved ikke, om han er jaloux, for fanden. Gul, det er jaloux-farve. Jeg ved for helvede ikke, om han er jaloux. Det har ikke noget med sagen at gøre. Nå, hvad siger sådan et lokale så om hovedpersonen? Ja, det ved jeg sgu ikke. Mads. Altså, du vil slet ikke noget? Hvad? Prøv at stoppe. Prøv at høre, hvis det handler om penge her, så får du det her. Så er ikke et ord mere til nogen, vel? Jeg skal nok... Okay? Ja. Er vi gjort? Ja. men hvad så med den her farve her? Hvad siger det så om hovedpersonen? Ja, det vil jeg nok sige, at han er en jaloux-type. Så vi tager quizzen nu, ikke? Nej, jeg tror, vi dropper quizzen. Du dropper quizzen? Ja, vi skal bare et overskud. Hej Mads. Ej. Hvor bandede hun? Nå ja, den er lige... Den lager lige. Skal vi ikke have nogle quizzer? Nej, vi skal bare have det overstået. Nå, men de tre valgmuligheder. Vi har er det Allan Bie fra Odense Katedralskole, eller er det rektor Lone fra Odense Katedralskole, eller sidst men ikke mindst, Jens Willumsen. Også fra Odense. Ja, fra Odense Katedralskole. Hvis jeg skulle skyde, så vil jeg sige Jens Willumsen. Okay, ja. Og hvad med dig? Hvem tror du kan være? Ja, jeg er stadig ret sikker på, at det er Bob Dylan. Ja. Ja, okay. Nå, men så lad os se, hvem dagens hovedperson er. Nej. Hej Jens. Hej Jens. Nå, Jeg du var, gættede rigtigt. Ja. jeg var sikker på, at det var Bob Dylan. Ja. Men jeg havde ret med den gule. Du er lidt en jaloux type, ikke? Jo, det er jeg nok. Ja. Hvad med... Ja, Jo. Hvad med Bob Dylan? Kan du lide Bob Dylan? Jamen, hele mit liv har kredset omkring Bob Dylan. Det har altid været min helt. Så man kan jo se på den måde, der har jeg jo ligesom haft ret. Ikke Mads? Jamen, altså, Ja. altså, jeg vil sige, altså jeg har jo siddet og hørt på det godt. Altså, I er meget dygtige. I er rigtig dygtige. Det, altså, jeg sidder sådan og tænker, altså, er det mit liv? Altså, de kender mig jo slet ikke. Også det der med den gule farve, hvordan pokker kunne I gætte det? Ja, men altså, vi kunne jo se... Jeg tror, vi stopper her for i dag og siger tak, fordi I så med. Ja, vi ses i næste uge, og sådan er det. Det var lige godt tænkt.